trin 1 skal du vurdere, hvordan din dagligdag er påvirket på 5 områder. Skalaen går fra 0 til 10, hvor 0 er ingen problemer, og 10 er værst tænkelige. Du skal nu vurdere, hvordan din dagligdag er påvirket af smerter. Din vurdering af dine generelle smerter i hverdagen. Søvn. Din vurdering af, om du får dækket dit søvnbehov. Du vil eventuelt kunne finde mere viden om søvn i topmenuen. Energi i hverdagen. Din vurdering af dit aktuelle energiniveau. Motion. Din vurdering af mulige begrænsninger i forhold til at være aktiv i hverdagen. Mestring af dine smerter. Din oplevelse af at have kræfter til at møde udfordringer og følelsen af at have kontrol over dine smerter. Herefter trykker du gem. Effektmåling giver dig mulighed for løbende at følge dine forandringer. Dette gør du ved, at du eventuelt hver måned eller hver anden måned laver samme måling. Prøv at gøre det over en periode på 6 måneder og se dine forandringer fra start til slut. Dine udfyldte skemaer finder du under trin 1 nederst på siden.